Naturfotofestival. Det kan godt ske, det lyder røvsygt. Og det er den nok også, hvis man forestiller sig, at man skal sidde på en mark og glo på en blomst, mens man venter på, at det helt rigtige lys skal ramme den. Men sådan behøver naturfoto ikke at være. Kravl op i et træ. Find din vinkel. Find dit perspektiv. Fald ned i et hul og se verden på en ny måde. Vær klar til at titte frem, når dit motiv dukker op. Find i det hele taget det rigtige motiv. Udforsk verden på en ny måde. Enten fra en busk, fra et træ, eller med en ny faldeteknik. Naturfoto er, hvad du gør det til. Så grib dit kamera og gå ud i naturen. Tag billeder af et træ, en bille eller en måge, der klør sig i nakken. Find de spøjse motiver, eller det landskab eller sted, der siger lige netop dig noget. Deltag i konkurrencen om en masse fede præmier. Velmødt til Roldskov Naturfotofestival den 21. november 2009 i Skørping. Se mere på vores hjemmeside Roldskov Info, eller find os på Facebook. Så vi ser, om jeg overlever. Pulu, pulu. Lotte, hvor er du henne? Jeg er oppe i træet. Pulu, pulu. Jeg er oppe i træet. Pulu, pulu. Jeg er oppe i et stort træ.